SF og stiller op her i Helsingør. Først så vil jeg lige sige, at vi skal passe på, når vi taler om handicappet, som om, at det er en stor masse. Det at have et handicap gør, at har en rigtig forskellig baggrund, og det er rigtig mange forskellige mennesker. Så vi skal huske at have opmærksomhed på forskelligheden. Men det jeg vil tage fat i, det er, at vi skal have gang i et rummeligt arbejdsmarked. Vi skal have gang i, at man med et menneske med et handicap også har mulighed for at have de samme livsbetingelser som andre. Alle skal bidrage til samfundet. Alle har noget at bidrage med, men ikke alle skal bidrage lige meget. Så vi skal tænke lidt på, hvordan kan vi skabe nogle flexordninger, der er fordelagtige for virksomhederne, og som gør, at de har lyst til og ikke føler det som en byrde. Vi skal mødes på arbejdspladsen. Vi skal mødes der, hvor vi bor. Vi skal bryde de fordomme, som vi kan have om hinanden. Og så skal vi have en snak om, hvordan kan man komme til at bo sådan, så at man også har nogle penge til overs, og ikke skal bruge alle sine penge, enten for sin pension eller for sin overførselsindkomst til at bo.